Vi starter med at løbe rundt, og man må ikke røre tæppeflisen, og man må ikke løbe ind i de andre. Og når musikken stopper, så skynder jeg hen til en tæppeflis. Pas på hinanden, ikke? Klar? Nej, man er med alle sammen hele tiden her. Prøv at høre musik. Klar til at løbe? Og hen til en tæppeflis. Hurtigt. Godt. Så skal I hoppe 5 gange oven på tæppeflisen. Og så skal I hoppe sådan, så I skiftvis har benene inde på tæppeflisen og udenfor. Kan I godt se, at der er den nemme led, og der er der også den svære led, hvor man skal have benene langt fra hinanden. Så skal I stå foran tæppeflisen. Og nu skal I stå bagved den. Og ved den ene side. Og ved den anden side. Godt. Nu løber vi igen. Og mens vi løber, så skal vi prøve at hoppe over tæppefliserne, når vi møder dem. Og når musikken stopper, så løber I hen til en tæppeflis igen. Hvor er der en henne der? Kan I sidde nedenunder tæppeflisen? Det er rigtig godt. Så skal I sidde ovenpå. Og så må I kun røre med knæene. Og så må I røre med et ben og en hånd. Kan I holde balancen? Super godt. Godt. Så skal I gå på line langs med kanten. Og der er nogen, der har fundet på, at man kan gå baglæns på line. Kan I prøve det alle sammen? Og også den anden vej rundt. Nu er der kommet ned og rør på gulvet. Åh, hvor er I bare gode. Så sætter vi hænderne ind på tæppeflisen. Fødderne langt væk. Helt stiv som en pind. Og så går vi udenom. Ja. Yeah. Godt. Næste gang vi løber rundt, så løber med hen, hopper på tæppeflisen og løber videre. Og man kan hoppe på det korte led, eller på den lange led og gøre det lidt sværere. Løber I igen. Og der må stadigvæk kun være højst 2 på tæppeflisen. Jeg flytter nogle flere. Klar til at løbe uden at røre dem. Plastik. Nå. Nu skal der bare være nogen på alle tæppefliser, men nu bliver der lidt færre, I skal lære at være på. Værsgo at løbe igen. Ja, nu må man også godt med. Og der er ikke nogen, der står på gulvet. Godt. Næste omgang, der må I godt løbe lidt store cirkler, og ikke kun mellem tæppefliserne. Klar? Og er der nogen, der står med en fod ude på gulvet, eller kan I være der alle sammen? Åh, okay. Oh, det er jo godt fundet på, det der.